Hvordan var det? Det var hundekoldt, men det var ret sjovt. Ej, det var sjovt. Var det ikke hurtigt? Det var hurtigt. Kan jeg lige få en lille kommentar her, Philip? Var det ikke godt? Ej, det var iskoldt. Maria, hvad siger du til det? Var det koldt? Hvor koldt? Hvad siger du til det, får vi hørt? Jamen, det er crazy. Hvad har vi? 1. april, og det er ikke... Nej, vi har 2. april. Så de er løbet ud i, hvad er der? 7 grader vand. Det er sindssygt.